Sí, ¿no? ¿Está ahí? Vale, pues ponemos aquí entonces. ¿Sabes? Bueno, este hay que... Hablo aquí. Buen apetito. Ah, sí. Er der en kø om bag ved ham? Den ligger og hygger sig. Ja, fordi du skrider ned af fingeren der, eller hvad? Ja, jeg kan se det glat ud af. Ja. Eller hvad? Ja, fordi han startede i Lyon. Ja, han går ned. Hvad er den nyheder i Frankrig? Lyon, det er godt. Jeg har i hvert fald en nøgfilm med.
Se det bagved. Det er noget af en kasse. Den er, du kan lige se. Den ser lige på, du kan lige skifte ud til bagved. Kom, se. Det er bare det her. Hvor er din muslingskald hen, Troels? Den er i Sydland. Ja. Ja.
Jeg var lige der. Kigge til begge veje. Ja, der var der på to. Okay. Thank you.
det er mere varme. Skål. Åh, ja. Skål. Undskyld, jeg sidder lige og piller mig i øjet. Skal vi lige tage et billede af the very difficult piece?
Hello, Sarah. Hey. Hello. Ceuta es maravillosa. Viva Ceuta. You had to have a good reason to pass, and the appointment for the wedding wasn't a good enough reason for them to allow you to pass. Yeah, okay. Thank you.
Nu ligger den lige og gør sig lidt tæt. Hvad for en side er bedst? Nej, jeg tror, den er for øje på et eller andet. Ja, hvad er det? Hør om den nede i græsset. Det er ikke noget særligt charmerende træ. Nej. Lige morgenfriske. Jeg har også selv lidt fint opfattet. Ja. Jeg er bare glad for, at vi bare skal gå nu. Så. Med dagsforplejningen er ikke noget. Sjov konstruktion her. Det er langt ind i træet, kan jeg se. Nej. Kom her. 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 Kom her.
Venga. Dejlig hvidvin. Yes. Thank you.
hav, og der er lidt hygge. Fugle, pider. Så går den nok. Og lidt køer. Thank you.
Okay, fint. Ja, den kunne også være, ja. Så kunne der være en lille ældre offentlig sikkert, den her. Men den der, den kunne være en by. Så det kan være, det der, vi skal spise frokost, måske. Ja. Der skal vi ind, Troels. Gør plads for de unge mennesker. Ja. Ja. Men det er, I skal skubbe mig op.
med dem. Det er rigtig, man kan godt mærke forskellen. Meget sjovt lige. Så venter vi lige igen. Ikke lidt længere, skat. Hvad er kom, Camino. Kom, Camino. Ej, den blev ikke særlig pæn. No, no, al otro, al otro. A este, sí. Puedes decir abajo, arriba, adelante. Subí, señor. Subí, señor. ¿Más? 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 Thank you.
Trus. Og så på video. Ja, det er ikke nemt at være til mand.
Det var en meget lang huske. Er den slettet, eller hvad er den? Altså, eller er den blevet... Skal du prøve det? Nej, det er det der med at sidde tyk i det. Det er der... Men det minder lidt om champignon og tyk i, så... Jamen, det gør det ikke. Ja, jo lidt. Thank you.